Så er det morgen. Så har jeg jo lige spist morgenmad, så jeg lige ser tegnefilm. Og nu, nu er jeg lige fundet morgenmad. Jeg har lige siddet hurtigt og lagt gemt blokken ud fra i går. Det glemte jeg at gøre, at jeg gik i seng. Så det er lige på vej op nu. Og så vil jeg nu få noget morgenmad nu. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske i dag. Noget lortevejr, men det får vi at se på. Vi ses om lidt igen. Klokken er 4:15. Nej. Jo, det er den. Og der, vi har ikke glædet så meget. Vi har leget og sådan noget. Og ja, der er faktisk ikke så meget mere på programmet. Vi skal nå eller noget som helst. Jeg vil bare lige give en update med, at der ikke er sket en skid indtil nu. Vi sov længe til middag, eller hele det her gjorde, og jeg sad og så YouTube. Vi vender tilbage. Det kan være, at jeg laver noget, jeg svarer på nogle spørgsmål eller sådan noget senere. Jeg skal i hvert fald fylde den her video med et eller andet, for jeg ved, vi kommer ikke til at lave så meget mere. Det kan være, at jeg lige skal ned og handle, eller det kan være, det vi finder ud af. Vi ses lige om lidt igen. Jeg skal til at bare handle, og nu havler det. Fuck, hvor kogt. Så, jeg er på vej op for at handle ind til aftensmaden. Jeg skal lige ud med skidtposerne, så det er ordnet nu. Og nu er jeg på vej op for at købe ind til aftensmaden. Vi skal have nissengrød. Risengrød skal vi have nemlig. Så det bliver rigtig spændende. Det vil jeg sætte mig for at lave med hjælp fra min mor, fordi at det tror jeg faktisk aldrig, jeg har lavet før. Hvor det ikke bare har været sådan noget færdiglavet noget. Wow, shit, mand. Men lad os lige komme op og få handlet ind. Ja, vi ses lige om lidt igen. Så har vi været nede og handle. Fik lige købt lidt mere, for jeg fik lige lyst til at prøve at lave cookies. Jeg er ikke særlig god til at bage, tror jeg. Fordi jeg er næsten aldrig bagt. Nu taber jeg det hele her. Som sagt, så tror jeg ikke, jeg er særlig god til at bage, så det bliver meget spændende at se, hvordan det kommer til at forløbe sig. Så ikke særlig svært ud på den opskrift, jeg læste. Den var på 3 linjer. Så må man ikke lige det til at finde ud af. Lad os komme hjem og få lavet noget aftensmad. Vi ses om lidt.
jeg vil slutte vloggen af her for i dag. Jeg har sgu ikke så meget mere at sige. Klokken den er faktisk 11 lige nu. 1 minut i 11. Det er 11, mens vi snakker. Højst sandsynligt. Fuck nu det. Freja, hun sover. I morgen skal vi tidligt op, for hun skal i vuggestuen. Og skal aflevere hende der. Og så bliver hun hentet af sin mor. Efter hun har været i vuggestuen, så har vi hende igen på fredag, mener jeg. Er det ikke? Det ved jeg ikke. Det er omkring. Men ja. Så i morgen skal vi lige finde ud af, hvad vi skal efterfølgende, når vi afleverer hende. Det finder vi ud af, når vi når dertil. Jeg er glad, fordi I så med. Husk at se med igen i morgen. Husk at trykke på, I kan se den video, jeg lagde op i går. Den burde være her. Lige om lidt. Burde den være her, og så burde der være et billede af mig. Hvor jeg ser rigtig køn ud, som I kan trykke på at abonnere, hvis I ikke allerede abonnerer på kanalen. Husk at gøre det. Og så ses vi i morgen til endnu en vlog. Tak fordi I så med. Hej hej.